Det er den, vi må lave live på, tror jeg. Men vi har ikke noget her. Sjov. Sikkert godt få den billigere, hvis du køber den igennem et abonnement med teleselskab og så videre. Men altså 7.000 kroner, det er mange penge, og jeg vil sige, at du kan faktisk få importeret en Apple iPad fra USA for at sende samme penge. Så det er en vurderingssag, man må gøre op med sig selv, om man er Apple-mand eller om man er Android-Google-mand.